Godmorgen. Så skal det gøres klar til runde 10. Jeg fik sovet. Jeg har godt nok vågnet lidt snottet op. Solen er fremme, så det er dejligt. Jeg glæder mig til at kunne blive varmet op af solens stråler, når jeg ligger på bordet. Jeg tænker dog, at jeg tager min langærmede badedragt på, og så nogle sorte leggings tights hedder det. Ja. Så lad os komme i gang med at gøre klar til den tredje sidste runde, runde 10. Der begynder at være lidt bølgegang dernede. Ikke noget, hvor jeg tænker, men man kan godt mærke, at det bliver lidt anderledes end i går. Og det har jeg mentalt forberedt mig på, kommer til at ske. Jeg tænkte, jeg ville bruge lidt tid på at blive varmet igennem med solen. Og så kan det være, at jeg padler uden bukser. Vi må lige se. Hvis jeg ikke sådan bliver varmet ordentligt igennem, så beholder jeg dem på. Jeg er sindssygt stolt af mig selv og min egen bedrift indtil videre. Jeg synes, det er mega flot, at jeg allerede nu har taget 9 runder. Jeg ved godt, jeg har været heldig med forholdene, men altså, jeg kunne lige så godt være uheldig. Når det så er sagt, så er der altså ikke mange, der kan klare sådan en challenge her. Og indtil videre, så går det mega godt, og jeg er fast besluttet på at tage de sidste 3 runder. Klokken, den er 07:54. Så jeg går snart i vandet. Jeg har planer om at tage bukserne af. Ja. Jeg har været i gang i 36 timer, og hver gang jeg starter en ny runde, så siger jeg til mig selv, Nete, husk at nyde den her tur. Og ja, selvfølgelig er det lidt hårdt at tage den samme rute, starte hver 4. time, men altså, det går. Så er jeg på vej. I hvert fald i vandet til en start. Det bliver en frisk tur, den her, med lidt bølgegang, men det er okay. Det er koldt. Jeg vender mig aldrig til det der kuldegys, når man ligger sig. Og så er det fuldstændig ligegyldigt, om det er første eller 10. gang, jeg rammer vandet. Det er altid mega, mega koldt lige til at starte med. Men når kroppen så lige har fået lov til at vende sig til det, så er jeg klar til at padle videre. Men den skal lige have de der solide 10 sekunder, inden den er klar. Så er jeg kommet ud til bøjen. Klokken er 08:15. Og ja, jeg tænker, lad os bare begynde. Noget jeg egentlig har erfaret, det er, at det er det der med at starte, jeg er langsom til. Fordi når jeg først er begyndt, jamen så kører det derudad. Så er det intet problem. Men det er lige mentalt at sige til mig selv, okay Nete, nu gør du det. Det kan godt tage lidt tid for mig. Men når jeg så er i gang, jamen så er jeg i gang, og så er det det, jeg laver. Og så er det det, jeg færdiggør. Men det er sjovt, at jeg altid lige skal bruge lidt tid på at overbevise mig om, at nu er det nu. Så er runde 10 gennemført, og det tog, nu skal vi regne, 54 minutter. Det er jeg ret godt tilfreds med, vil jeg sige. Turen startede rigtig, rigtig fint, som man måske kan fornemme bag mig. Og her så er der kommet lidt vind og lidt bølger, hvilket jo gør, at min placering på bordet har betydning for, hvordan jeg kommer til at ligge i vandet. Derudover så er det er en let sidevind, så hvis jeg kommer til at lægge mig forkert i forhold til den, når jeg padler, så kommer jeg alt for langt væk fra bøjerne, når jeg kommer derhen af. Og så har jeg nogle ekstra meter, jeg så skal padle. Så på de 2 første, der glemte jeg lidt at have de ting med i mine tanker, når jeg padlede. Så det gjorde altså lige, at jeg fik nogle ekstra meter. Men på de her ture, de 2 sidste, der var det rigtig, rigtig fint. Jeg passede det, og ja. Jeg er godt tilfreds. Nu er jeg ind, så vil jeg måske skifte til noget tørt tøj. Jeg overvejer lidt at beholde badedragten på. Og så skal jeg uanset hvad have noget at spise. Og så går det løs igen kl. 12. Jeg er så klar til snart at skulle hjem og
sove i min egen seng. Og så bare sove, indtil jeg vågner af mig selv, og ikke de der time til halvanden. Det bliver godt at blive færdig.